Velkommen til. Jeg hedder Michael Fleuron og underviser i projektstyring og i Prince 2 som træner. Jeg vil lige kort fortælle om projekt som arbejdsform, hvorfor de kan opfattes som lidt trekantet og hvorfor det måske er en fordel. Kig på denne bane, en holdboldbane, 2 hold. De spiller mod hinanden. De har 1 bold, og der er 2 mål. Det overordnede formål med kampen, ja, det er for det ene hold at vinde, og for det andet hold selvfølgelig også at vinde. Det er deres formål. De har så 2 mål, de skal score i, og det gælder om at score så mange mål som muligt for at vinde kampen. De har nogle spilleregler, som er beskrevet i diverse forbund. De har prøvet det før, og de kender hinanden, og de ved, at de skal score en masse mål, og helst flere end de andre, for at de får vundet kampen. Så husk lige det. 2 hold, 1 bold og 2 mål, der skal scores i, og så selvfølgelig nogle spilleregler og en dommer, der overværer, at de overholder disse spilleregler. Så tager vi og kigger lidt på projekt, og ikke mindst det, vi kalder for projekttrekanten eller styringstrekanten. Projekter bliver sat i verden på grund af et beskrevet formål. Hvorfor skal vi lave projektet? Der er noget, vi ønsker at opnå. Det kan være en forandring, det kan være et nyt hus, en ny bro, medarbejdertilfredshed, øget medarbejdertilfredshed eller medarbejderuddannelse. Læg mærke til, at trekanten den står ikke stille. Den kører lidt op og ned og til venstre og til højre. Og det er som kun for at visualisere, at selvom den bliver beskrevet særlig godt, så vil den aldrig igennem projektet være en fast størrelse. Der kommer ændringsønsker. Man skal lave mere i projektet. Man løber tør for tid, man løber tør for ressourcer, for kroner. Så den vil altid bevæge sig lidt, trekanten. Men des bedre den er beskrevet, des bedre vil den holde sig igennem projektets levetid. Trekanten består af 3 ben. Tid, den tid der bliver afsat, den tid vi får. De omkostninger, ressourcer, arme og ben, mandetimer vi får sat til rådighed. Og så det som er beskrevet, forhåbentlig beskrevet, den funktionalitet, den kvalitet, det antal enheder, det som projektet skal levere i styk som mål, resultatmål, en bro, et hus, medarbejdertilfredshed, øget medarbejdertilfredshed eller måske medarbejderafvikling. Nu tager vi trekanten en gang til, og jeg har nu sat projektets formål for oven. Hvorfor gør vi det? Og så har jeg visualiseret projektets formål som et mål. Nemlig det mål, som projektdeltagerne skal tilgå projektet omkring, for at det, som projektet skal levere, slutproduktet, leverancen, resultatmålet, det som vi skal producere, IT-systemet, medarbejderkurserne, at det efterfølgende realiserer projektets formål. Det vil sige, fra tidligere håndboldkampen, den firkantede bane, 2 hold, 1 bold. Når man arbejder i projektland med et projekt som arbejdsform, så skal man altså mentalt som projektleder tænke på, at deltagerne, de skal spille efter et regelsæt. Det er den trekantede bane. Inden for tid, inden for ressourcer og inden for den kvalitet og det antal enheder, der er forventet. Og der er et mål, vi skal score i, score efter, score for bolden ind i. Og det er formålet.